Oliver, ved du hvad, jeg synes, det er en dødssyg rollefordeling, at jeg bare skal være den pisse sure, mens du bare skal være sød og charmerende for Rosa Alberte. Nej, det er ikke mig, der har bestemt det. Det er det da. Hvordan tror du, det er at være mig hele tiden at være den sure? Jamen, det ved jeg da ikke. Ved du hvad, du lokker mig hele tiden ned i sådan nogle små fælder, som jeg så plumper ned i, og så virker jeg skide sur. Nej, det gør jeg. Se, nu gør du det igen. Du er syg i hovedet, mand. Ej, jamen jeg altså... Jamen, du er jo sindssyg, Oliver. Hej. Hej, Alberte. Hej. Hej. Hvad laver I? Jamen, vi har fundet vores Lego frem, fordi vi vil gerne vise, at vi støtter Lego, fordi Lego skal ikke lugte. Lego, det er godt. Jo, skulle I så ikke købe noget Lego, måske? Men er du klar over, hvor dyrt det plastiklort er? Nej, det er jeg ikke. Jeg har taget en masse aviser med, fordi jeg tænkte, vi skulle snakke om, hvad der er sket i ugens løb. Er det ikke en god idé? Ej, prøv at høre nu. Altså, vi skal jo snakke om, hvad der er sket i ugens løb. Men virkeligheden er simpelthen så kedelig. Der sker jo bare det samme, det samme, det samme, det samme, det samme. Ej, der er sket mange vigtige ting i den her uge. Altså, ja, for eksempel fik EU ingen nye kommissærer, fordi ham, der skulle være justitskommissær, mener, at homoseksualitet er en synd, og at kvinder skal gå hjemme. Det er sgu da også langt ude. Ved du, det svarer til, at man tog en, som havde et kæmpe landbrug, og som fik masser af EU-støtte, ikke? Og som havde interesser i russisk landbrug og i sukkerindustrien, og så bare ansatte hende som landbrugskommissær. Ja. Der er også sket noget andet. Prøv at se her. Kongelig Samba aflyst. I kender godt Frede og Mary, ikke? Mm. De skulle have været nede på sådan en samba-skole i Brasilien, men det er blevet aflyst, fordi det viser sig, at lederen af samba-skolen, han har fået en dom på 6 års fængsel. Jamen, så burde de da netop være taget derned. De kan da lære noget af brasilianerne. Det er da en enormt god idé at give 6 års fængsel for at spille samba. Jamen, Oliver, det handler jo ikke om samba. Det er jo, fordi lederen var med i mafiaen. Hey, apropos mafia, har I så hørt, at de har bygget en bilka over i Horsens, som er alt for stor? Ja, det tror jeg, de fleste har hørt. Men det er sjovt, du nævner bilka. Lad os lige se en film. Nej, prøv at høre. Conny Hedegaard, hun skriver, hun under ingen omstændighed vil godkende vores store, dejlige bilka. Nej, for helvede, vi har jo bygget den. Ja, den har kostet flere millioner kroner, og skal den bare rives ned? Satans også. Vi skal aldrig have bygget den for de halve tilladelser. Fuck, vi er på den, altså. Hvad fanden gør vi? Hvad er det derude? Er det en bønnestage? Er det en vaskesøjle? Nej. Det er pyt, mand! Godt, du kom, Pytman. Den er helt gal. Jamen, hvad er problemet? Vi har bygget en kæmpe bilka på nogle lidt uklare tilladelser. Og nu siger Conny Hedegaard, den er ulovlig. Ah, pyt med det. Pyt? Ja, det er jo bare noget, hun siger, fordi hun lige er blevet minister. Og så skulle hun markere sig på de konservatives landsmøde. Selvfølgelig. Ja, og det er jo Venstre, der bestemmer alt i regeringen. Og de kunne aldrig finde på at genere erhvervslivet. Nej, Venstre, dem ved man, hvor man har. Lige her i lommen på os. Ja, og der kommer jo ikke nogen at lukke bilka her nu. I kan jo trække den her sag ud i mange år. Ja, vi kan jo sende den til ombudsmanden og køre den fra domstolene. Ja, I sylter den bare. Og til den tid, så er Conny jo ikke miljøminister mere. Så pyt med det. Du har ret, Pytman. Godt, du kom. Det var så lidt. Ja, godt, du kom, Pytman. Ellers var der gået galt på den ubehagelige måde. Ja, ikke være så bekymret, ikke? Nej, det er også rigtigt, det er også. Endnu en gang blev en gigantisk katastrofe afværget. Takket være Pytman, manden, der er ligeglad med alt. Det var godt, at Pytman han kom, var. Mm, ja. Så har I hørt, at der er forsvundet 350 tons sprængstof nede i Irak? Ja, det der amerikanerne skulle passe på, men så glemte de det. Ej, der vil jeg godt lige forsvare den. Altså, de er taget ned til Irak for at finde nogle masse ødelæggelsesvåben, som ikke er der. Er I klar over, hvor svært det er at finde noget, som ikke er der? Så er det klart, at de ikke har tid til at holde øje med noget, som de godt ved er der. Altså, jeg prøvede engang at lede efter noget, som ikke var der. Jeg fandt det aldrig. Hvad var det? Jamen, det er jo det, jeg ikke ved. Det lyder da fuldstændig åndssvagt, det der. Ej, prøv nu at høre. Altså, 350 tons sprængstof, ikke? Det er altså en billig pris at betale for næsten at finde noget, som aldrig var der fra starten af. Jo, men altså, prøv at høre, det interessante er jo, at lige op til præsidentvalget her på tirsdag, ja, ikke, så bliver sådan noget jo virkelig vigtigt. Altså, sprængstoffet er en vigtig del. Jamen, det er jo bare sådan noget, de tager op, ligesom den der radiosender for at skade George Bush, og siger, at han har en radiosender på ryggen. Det er da totalt langt ude, altså. Ja, det er faktisk godt set, Oliver. Ja. Jeg forstår bare ikke, hvorfor der ikke er nogen, der snakker om den hvide ring. Hvad mener du? Ja, hvorfor der ikke er nogen, der snakker om den der hvide ring, han har rundt om? Den hvide ring, han har under. Ja, det er da fuldstændig tydeligt. Prøv lige at lukke øjnene op. Prøv lige at se, man kan også se den forfra.
Altså, jeg synes, at det der med at hele tiden være efter George Bush, altså det er altså noget med, at han er styret af økonomiske interesser, og han bare har invaderet Irak, fordi han vil holde oliepriserne nede. Altså, hvorfor er der ikke nogen, der snakker om John Kerry? Altså, hans kone, ikke? Hun er arving til Heinz tomatketchup, ikke? Har John Kerry så ikke interesser i tomatmiljøet? Altså, hvis han bliver valgt til præsident, ikke, så går der kun en måned før, at han invaderer Spanien for at holde tomatpriserne nede. Det bliver totalt blodbad. Det er der ingen, der snakker om. Jeg synes, det er godt, du har sådan en livlig fantasi. Det har ikke noget med fantasi at gøre, fordi i fremtiden, ikke, så bliver det ikke OPEC-landene, der kommer til at styre verden. Det bliver tomatpæk-landene. Helt så enkelt er det ikke, Oliver. Nej, det synes jeg altså heller ikke. Altså, det er sådan set ret naivt, det der. Nej, jeg vil meget hellere tale om noget, der er meget mere alvorligt. Aha. Jeg vil gerne tale om de der Connie-effekten, ikke? Altså, at de konservative, de forsøger at relancere Connie Hedegaard som sådan en funky højrefløj. Altså, det er der altså noget lusk ved. Lusk, hvad mener du? Ja, altså, de prøver at lave sådan noget livsstilsborgerlige. Altså, lidt ligesom Venstre, bare uden en masse folketingsmedlemmer, som gør noget ulovligt. Jeg synes, at Connie Hedegaard, hun er sød på sådan en skrap måde. Jeg synes, de burde tage en navnforandring til et konservativt folkeparti. De er jo alle vilde med hende. Har I ikke hørt om Connie-effekten? Alle snakker om Connie-effekten. Mm. Connie-effekten, det er da totalt overfladisk. Kan I ikke se det? Der er noget lusk ved det der. Prøv lige at se, er det ikke vildt? Men Søren, du må altså ikke bryde ind på folks kontor. Du er jo ikke politiker. Er det det der bånd, som du tog? Ja. Skal vi ikke se det? Vi i Det Konservative Folkeparti er på kort tid blevet det nye store parti på den borgerlige fløj, takket være Connie-effekten. Nu præsenterer vi vores næste store tiltag, Pony-effekten. Ja, Pony. Den nye konservative politiske stjerne er en erfaren og solid politisk begavelse, der kan samle hele familien. Jeg siger til min mor og far, at de skal stemme konservativt. Hvorfor det? Fordi de har en pony, og den er så sød. Ja, vi i Det Konservative Folkeparti, vi går ind for langt flere livstidsdomme, især til småforbrydere. Det kræver sig selvfølgelig, at der bygges en hel del flere fængsler, og det vil selvfølgelig sætte gang i beskæftigelse. Altså, Pony har nogle meget rabiate holdninger, ikke? Men altså, han er så sød, så han får vores stemme, det er helt sikkert. Jeg vidste, de er jo sindssyge. Hold kæft, hvor er det godt, jeg fik afsløret det, mand. Det er virkelig noget værre noget, Søren, og det var flot, at du sådan var ude og opklare det, synes jeg. Ja, men altså, det var sådan lige mig, da jeg kom ind på kontoret. Ej, I har spist al konfekten. Der er slet ikke noget tilbage. Se, der er sådan noget smulder. Ej, jeg har et dårligt. Det kan jeg da godt forstå. Jeg tror, jeg skal brække mig. Det er Connie-konfekten. Hey. Altså, helt ærligt, ikke? Men nogle gange så bliver man lidt sindssyg af, at han er så barnlig. Synes du ikke også, at være det? Nej, jeg synes, vi skal se en film nu. Jeg hedder Victor. Jeg er 10 år, og jeg bor i Danmark. I et hus sammen med min mor og min far. Min mor forkæler mig nok lidt. Min far, han tager det mere roligt. I dag
fortalte jeg min mor, at der var forældrekaffedag på skolen i næste uge. Det går min mor meget op i. Det er kvalitetssamvær for mor og søn, siger hun. I næste uge? Hvorfor helvede har du ikke vist på den måde før? Hvis der er noget, der kan gøre min mor bekymret, så er det, om jeg har det godt. Ved du hvad, Victor, jeg har tænkt på? Jeg synes, at du skal gå til noget efter skole. Mor, det har jeg sagt tid til. Jeg har alle mine læser. Hvad er det snart? Prøv at høre her, hvad jeg siger til dig. Jeg gider ikke engang til at skulle sidde til forældrekaffe ved siden af Alexanders mor, der sidder og bræger op om alt det, Alexander går til efter skole. Udspring og spider og speedway. Og så kan jeg sidde der. Ja, Victor går ikke til noget. Jeg bakker ikke min søn op i sin fritid. Det er skide tarvligt, Victor. Du skal gå til noget. Jamen, jeg oplever det som meget vigtigt, at man som forælder er til stede, nærværende og lytter til sine børn. Og det, jeg oplever, at Victor prøver at kommunikere til mig lige nu, det er, at han vil gerne gå til noget i sin fritid. Nej, hvor ser du fin ud, altså! Du skal lige huske at lade være med at ride for meget i profil. Du ser tåbelig ud fra tiden, ikke? Så smutter du bare afsted med dig. Mor, det er langt ude på landet. Ja, og... Jeg har ikke tid til at køre dig. Altså, det ved jeg ikke noget om. Nej, vi fik en oplevelse af derhjemme, at han er formoden simpelthen til at gå til ridning. Det udfordrer ham ikke nok på nuværende tidspunkt i hvert fald. Nå, han skal ikke gå til ridning. Nej. Jeg ville jo ellers gerne være til stede for ham og ligesom støtte ham lidt, men det var meget svært, når min kone vil jo ikke gå i seng med mig for tiden. Det er meget forstyrrende for mig. Carbonade? Nej, sgu da ikke carbonade. Carburera, ikke? Det er sådan en brasiliansk kampdans. Det er sådan nogle rytmiske nære. Altså, er det ikke de sorte, vel? Det er de lysbrune. Og så er det sådan noget hørtøj på, sådan noget lyst pluderbukse der. Kom, nu skal jeg sgu vise dig. Det er sådan noget, hvor man står over for hinanden og truer med bevægelser. Men de slår ikke på hinanden. Jamen, hvorfor kan jeg ikke bare gå til badminton sammen med Michael? Fordi vi er ikke nogen badminton-familie, vel? Vi er en carburera-familie, ikke? Du er stolt af at være nære. Det var godt, vi lige fik den snak. Jeg kom aldrig til at gå til carburera. Min mor kunne ikke lige få det til at passe sammen. Men så fik min far en idé. Det er enormt vigtigt at afsætte tid til sin søn, når man er far, siger min kone. Det er bare lidt svært for mig at koncentrere mig om, fordi at min kone ikke vil gå i seng med mig. Har jeg sagt det? Okay. Nu har han fået sig en hobby i hvert fald. Knægten, ikke? Han... Nu gik jeg jo ned i klubben i forvejen, så kunne jeg lige så godt tage ham med. Jeg tror sgu egentlig, han er meget glad for det. Du går bare hen og lægger dig på dit tæppe, når du bliver træt. Det er jo ikke farligt dernede på nogen måde. Man spytter jo vinen ud igen, ikke? Ja, det ser vi alle sammen. Tak for i aften. Tak for i aften, kære. Jamen, jeg oplever, at jeg har en glad dreng, som er glad for at gå til noget. Han skal selvfølgelig lige sidde og sunde sig lidt, inden han cykler hjem. Det skal man jo også, når man går til fodbold. Jo, så sidder man lige og kommer sig. Så. Nu skal jeg fortælle jer noget. Vi har fået en ny bestyrelsesformand her i Danmarks Radio. Ja, det var fandme det også på tide. Det hele sejler jo herude. I går var der ikke nogen tv-aviser. De lige solgt rejseholdet til amerikansk tv. Ja, men det er jo fordi, at i USA ikke, der er de vant til, at man først finder ud af, hvem morderen er i slutningen. Og så synes de, det er enormt spændende, det her med den danske måde at gøre det på, hvor man kan regne ud efter 5 minutter. Ja, de mangler da stadigvæk en ny generaldirektør. Nå ja, men altså, nu kan du høre, at jeg har rimelig meget forstand på fjernsyn, ikke? Så kunne jeg jo for eksempel være den nye generaldirektør, ikke? Det kan du sgu da ikke. Ja, det er godt. Nej, altså, der må jeg altså give Søren ret. Det er kan... helt ærligt, Albert, ikke? Fordi det handler ikke bare om fjernsyn, Oliver. Det handler også om økonomi og den slags. Jamen, det ved jeg godt, der er det her med, at Danmarks Radio mangler 380 millioner, fordi flytningen ud til Ørestaden er blevet alt for dyr, og nu har de ikke nogen penge til at lave programmer for. Nej, lige præcis. Men det har jeg også løsningen på. Hmm? Fordi man kan jo bare filme flytningen ud til Ørestaden, og så lave programmer ud af det. Nå ja, så kunne man lave flyt med sangen, for eksempel. Ja, eller man kunne vise shows, en store shows med linje 3x34. Ja, eller viden om hvordan man samler en flyttekasse. Ja, eller der skulle også være nogle film, selvfølgelig, ikke? Altså, flytningen med Harrison Ford. Ja, men så skal der også være nogle danske serier. Hvad med flytteholdet? Ja, altså kunne man også lave... Nej, så enkelt er det altså ikke. Det er det da. Ja, nu står jeg så herude i Ørestaden foran Danmarks Radios nye hovedsæde. Det er byen. Og ja, det er jo så der, jeg skal have kontor inde et eller andet sted, når jeg nu bliver generaldirektør.
Altså, det er jo klart, at man kan tydeligt se, at det selvfølgelig ikke er færdigt. Det ligner selvfølgelig lort med det der med stilaset foran glasfacaden og den der container op på taget. Men altså, det må vi jo få gjort et eller andet ved. Hey! Du der! Hvornår skal det der stilas fjernes fra glasfacaden? Derhenne. Og jeg tænker også på den der container op på taget. Det ser jo ud af helvede til. Hvad jeg snakker om? Jeg snakker om, at jeg skal nok være den nye generaldirektør i Danmarks Radio. Ej, nu er det blevet for barnligt. Ja, nu er det altså blevet for barnligt, Oliver. Oh, jeg tror lige, vi skal... Op, altså. Nu skal vi lige høre, hvad de voksne har at sige. Jo, altså de unge mennesker, de er bare enormt fascinerende. Ja, ja, de forstår bare det der med at forny sig, sprænge rammerne. Deres musik for eksempel, ikke? Så du det her MGP her forleden? Det var meget spændende. De børn er utroligt talentfulde. Børnene er jo ligesom de voksne. Ja, bare uden bryster, ikke? Ja, det er det. Ingen hopper karamellen. De hopper rundt og gør sig til. Og så er de ikke engang kølsmodende. Nej, det er det. Det er pervert. De kan kraftedeme ikke komme her og gøre mig liderlig, når de kun tænker på dukker og Lego og sådan nogle syge ting. Men håndboldpigerne derimod. Åh, ja, John. Håndboldpigerne. Ja, de har det i det mindste nogle anstændige patter, ikke? Jo, rolig røv. Og kønsbehøring. Men det der MGP med børn, det er kraftedeme sygt. Hey, tror I er så skide lækker, hva'? Der! Der! Sådan, kom der her med dig, du. Nej, til der. Åh, din lille møjsæt. Hvis der bare ikke var nogen unge, ville fremtiden sgu ikke se meget lys ud, hva'? Ja, det er sgu rigtigt, ikke? Og de går og skider på gaden, de unge mennesker. Prøv at se det her, ikke? Der ligger en sort lort. Skal vi have en bøs, Anis? Ja. Ved I hvad? Nu synes jeg, det er jeres tur til at fortælle, hvad der er sket i ugens løb. Oliver? Ja, jeg har været i biografen. Jamen, jeg tænkte sådan mere politisk. Ja, men det var da også sådan en politisk thriller, Kongekabale. Nå, okay. Nå, den har jeg da også set. Det er den der, hvor Søren Pilmark spiller skurken. Jeg synes bare, det er langt ud. Det er også ham, der med i DSB-reklamerne. Jo, det er faktisk rigtigt. Der er mange folk, der snakker om det. Ligesom ham der, Niels Olsen, der spiller en meget alvorlig rolle i Brødre, ikke? Men så er han også samtidig ham, der laver de der boller i Brødre-reklamerne. Jo, men altså, det synes jeg er noget pjat. Altså, det tænkte jeg da overhovedet ikke over, da jeg var inde og se fortsættelsen af Brødre. Er der kommet en fortsættelse? Ja, Brødre 2. Læg stille. Ja. Min bror. Din bror er på vej. Jeg vil ikke dø. Shh, du kommer ikke til at dø. Du skal nok klare det. Men min bror. Din bror kom lige om lidt. Sig til ham, at... Ah, hvor hun spiller godt, hende Sofie Gråbøl. Ej, hvad med Harry? Er han ikke god? Ej, han er helt vildt god, altså. Nå, det er ham, Harry, fra DSB-reklamerne. Ved du hvad, jeg sad også hele vejen igennem og tænkte på, hvor fanden er det, jeg har set ham før? Der kan I se, det ødelægger det hele. Det kan du ikke mene, du sidder og tænker på, hvad? Det er ham. Jeg synes altså, han, I går for meget op i underholdning og film. Der er også en rigtig verden udenfor med rigtige problemer, ikke? Jo. For eksempel så har der været meget stor debat om, at man skulle have en officiel fattigdomsgrænse i Danmark. Det har man både i Sverige og Norge. Men vores socialminister Eva Kjer Hansen, hun vil ikke være med til at indføre det i Danmark. Nej, det er da klart. Er det det? Ja. Hvad er det? Nu skal vi lave noget tv-teater. Om hvad? Ja, om fattigdomsgrænsen for helvede. Okay, så skal vi er klar. Du trykker bare på knappen. Her foran. Ja, så begynder det. Det går godt i Danmark. Det går rigtig godt. Hej, Anders Fogh. Hvordan går det? Ja, det går rigtig godt. Folk siger, at vi skal fastsætte en officiel fattigdomsgrænse. Hvad mener I om det?
Ja, det må du da bedst selv vide, Eva Kjær. Du er jo socialminister. Altså, Anders, du er altid så sjov. Ja, det er jeg. Men hvad mener jeg så om fattigdomsgrænsen? Ja, du mener, det er en forfærdelig idé. Så er der jo en masse, der opdager, at de er fattige. Gud ja, og så bliver de sure og vil have penge. Jeg kan ikke klare folk, der vil have penge. Herre statsminister, der står en masse mennesker herude og siger, at de er fattige. Fordømt, så har de allerede opdaget det. De fattige har opdaget, de fattige. Hvad skal vi gøre, Anders? Jeg har en plan. Bare send dem ind. Vi er sure, fordi vi er fattige. Vi er sure, fordi vi er fattige. Vi er sure, fordi vi er fattige. Nej, I er ikke fattige. Er vi ikke? Nej, i Danmark går det rigtig godt. Gør de det? Ja, vi har lige fastsat en fattigdomsgrænse. Tjener I måske ikke mere end 83 kroner om året, måske? Ja. Jeg gør. Det gør jeg også. Jeg gør lige netop. Jeg tjente 114 kroner sidste år. Men det var også et godt år, ikke? Hvor har du tosset, mand? Jamen, så er I ikke fattige. Så er I middelklasse. Er det rigtigt? Er vi det? Hvor dejligt? Middelklasse, middelklasse, middelklasse. Herr statsminister, der står en middelklasse herude og siger, at de vil tale med den. Det er også der middelklasse. Det der rak skal ikke ind hos os. Det er da sjovt, I lige kommer forbi, for ved I hvad? Nej, hvad? Vi har lige regnet ud, at I slet ikke er middelklasse. I er faktisk overklasse. Er det det? Hvor fantastisk! Overklasse, overklasse, overklasse! Ja, det går rigtig godt. De der middelrøv, de skal altså ikke komme her og mænge sig. Det er altså os, der er overklassen. Nej, I er jo udenlandsdanskere. Gud ja, det er også rigtigt. Så behøver vi heller ikke betale alt det der skatterløg. Pragtfuldt! Men Anders, hvis underklassen er middelklasse, og middelklasse er overklasse, og overklassen er udlandsdanskere, hvad er vi så? Lad mig lige se en gang. Vi er geniale! Gud, det har jeg altid godt kunne tænke mig at være. Ja, sådan har jeg det også. Det er det, jeg siger. Det går rigtig godt. Var det ikke godt? Jo, det var rigtig godt. Vi har selv lavet dukkerne. Ja, det var flot. Hvor flot synes du, det var? Jamen, sådan virkelig, virkelig flot, synes jeg. Og du har ikke bare siddet og læst avis? Men vi trænger til at falde lidt ned nu, synes jeg. Jeg synes, vi skal læse en historie. Ja! Yeah! Okay, hvad vi hører? Vi hører Magnus børster tænder. Nej. Magnus på fisketur. Nej. Magnus møder en pige. Ja, den er god. Den er god. Okay. Altså, Magnus møder en pige. Det er fredag eftermiddag. Magnus vågner ved, at fuglene synger. Han glæder sig. Han skal nemlig til yoga. Yoga da! Og næste øvelse er pateria på Rottanasana. Magnus er glad for at gå til yoga. Ikke fordi det er rart, for det er det ikke. Men der er utrolig få mænd, der går til yoga. Især en fredag aften. Det her er det perfekte sted at få en kæreste, tænker Magnus. Og han har allerede udset sig en pige. Magnus synes, hun ser sød ud på en højskoleagtig måde. Nu gælder det om at virke uinteresseret. Og ganske rigtigt. Jeg har ikke set den her før. Er det første gang, det er? Ja. Magnus og den søde pige på den højskoleagtige måde snakker godt sammen. Det er som en kombination. Krop og sjæl. Ja. Og de bliver enige om at gå ud og få en kop te. Ja. Ja. Det er interessant med astrologi. Magnus og pigen snakker utrolig godt sammen. De har så meget til fælles, siger pigen. Ja, præcis. Det tykker jeg også. Magnus nikker. Han ved, at han bare skal sige nogenlunde det modsatte af, hvad han egentlig synes, så rammer det plet. Jeg tykker ikke om one night stand. Magnus siger, at han ikke er til one night stands. Ikke fordi der er noget galt med folk, der gør det. Ham siger det bare ikke noget. Han vil aldrig kunne dele en så privat og åndelig oplevelse med en fremmed. Jeg tykker, det er vigtigt, at man har en... Men han vil enormt gerne have mange børn. Og pudler. Pudler. Jeg hater hunde. Magnus dropper det med pudlerne. Bare en masse børn. 10 børn. Ja. Magnus har med vilje valgt en café tæt på sin lejlighed, så de ender helt naturligt foran hans dør. Pigen spørger, om Magnus giver en kop te. Magnus har drukket mere te i aften end nogensinde før, men han nikker og siger, at det kunne være rart med en kop te.
Både pigen og Magnus ved godt, at tingen kun er en undskyldning for, at de kan komme op i lejligheden. Og når de så er der, er det mere naturligt, at de ender i seng sammen. Uden at nogen af dem virker for anmæsende. Så. Planen virker. De bliver enige om, at det er nemmest, hvis pigen bliver og sover. Naturligvis uden noget med noget, siger Magnus. Pigen er glad for, at han siger det, og så kan de endelig få noget sex. Skal vi gå og lægge os? Ja. Magnus ved godt, at han får problemer i morgen, når han skal forklare, at han ikke er klar til børn, ikke er imod one night stands, og ikke er vild med salsa og bønner og naturlige piger med hår på benene, og Jamie Oliver og P1 og russiske film og boligblade og rucola og hende fra Swan Lee og ost. Men det er jo først i morgen. Slut, brut. Det forstår jeg ikke. Bliver han så kæreste med hende pigen der? Nej, det tror jeg ikke. Hvorfor ikke? Ej, for han var jo ikke ærlig. Altså, det skal man være. Skal man det? Ja, det skal man være. Og nu skal vi til at slutte. Ved I hvad? Tag jeres instrumenter. Ja. Så synger vi lige en sang til sidst. Er I klar? Nu det er nat. En solsort sover i flugten. Sov, min skat. Jeg håber ikke, du falder ned. Endnu er gået, men fik du egentlig brugt den? Og skete der noget i den løgn, du kalder virkelighed? For husk nu på, krig kommer, krig går igen. Og du vil få mange sår og mange nederlag, min ven. Og du vil se, det er en lodret løgn, at livet er en leg. Men pyt med det, der er altid nogen, der har det værre end dig. Så pyt med det, ja, pyt med det. Tak for i dag. Pas godt på jer selv og de andre. Er nu idioter? Ja, søren. Og pyt med det. Pyt med det, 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 pyt med det.